Hej og velkommen til en ny dag her i mit liv. I dag er det torsdag, og ja, jeg har sovet længe i dag. Det er dejligt. Nu er klokken 12:20, så det har været dejligt at sove længe. Og så ja, jeg er i gang med at så redigere vloggen fra i går af, altså fra i onsdag, da jeg skulle ned på Limfjordsskolen. Og så klipper jeg den sammen med sådan en nytårsvideo, som jeg har lavet nytårsaften, hvor jeg fortalte lidt om 2019 og hvad jeg har oplevet i 2019 og sådan noget, som jeg bøvlede rigtig meget med i går, hvor det var onsdag. Så ja, nu prøver jeg lige at nu er jeg lige startet fuldstændig forfra på hele videoen, og så prøver jeg lige at gøre det igen, og hvis det driller igen, så ved jeg ikke, hvad jeg gør. Så ja, det er min dag, den står på i dag. Så ja, fordi jeg er sådan lidt tidspresset, fordi vloggen den skulle jo have været op her i dag klokken 10, men det gør den ikke. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan nå at få den op. Ja, i hvert fald ikke alt for sent i hvert fald. Så ja, men så nu vil jeg i hvert fald lige sidde og rode lidt med det. Så velkommen til en ny dag her i mit liv. Så har jeg siddet her og så fået redigeret lidt, og det er gået rigtig godt indtil videre, kan I se her. Jeg er kommet lidt længere, end jeg kom i går, sådan med et par videoklipper og lidt billeder og sådan noget, fordi at det som jeg tror, at der var problemet i går, da jeg redigerede, og det hele tiden gik galt for mig, sådan, det var, at nogle af de videoklip, jeg gerne ville have brugt, der var der en gul trekant på, så dem kunne jeg ikke bruge, og så prøvede jeg bare alligevel. Jeg tror, det var det, der gik galt, så nu har jeg bestemt sådan, de videoklip, som der har den der gule trekant, dem gider jeg ikke at bruge, der finder jeg bare billeder til, og så klipper billeder ind der i stedet for. Og så dem, som der ikke har den gule trekant, dem kan jeg bruge. Så det er sådan, jeg har tænkt mig at gøre det, men jeg har fået spist frokost, jeg har fået spist frokost i stedet for morgenmad, fordi det vi skulle have til frokost, ville jeg hellere have, fordi vi fik frikadeller, og så fik jeg brød eller toast til min frikadelle og sådan lidt hvad, så det var jo bare dejligt nok. Og så ellers så har jeg bare stået til at så redigeret lidt indtil videre, og så hygge lidt med det, så det vil jeg hygge lidt videre med. Jeg er langt om længe færdig med redigeringshelvede, eller det er ikke et helvede at redigere, men lige den her video, det var et helvede at redigere, fordi så begyndte mit redigeringsprogram at lag, og jeg kunne ikke få lov til at se igennem og se hvor jeg skulle mangle at klippe og sådan noget der. Men til sidst der fandt jeg heldigvis ud af, at jeg skulle genstarte min computer, og så hjalp det sådan et par gange, hvis den begyndte på, så skulle jeg bare genstarte min computer, mærkeligt nok. Men jeg har brugt hele dagen på at så redigere. Jeg tror, at jeg startede der omkring klokken 1 i formiddags, eller i eftermiddags, kan man sige. Og nu er klokken 19:04, og jeg har næsten lige sat den til at eksportere, her kan I se. 7%, og der er stadig sådan 1 time og 38 minutter til den er færdig med at eksportere. Fuck! Så vloggen den kommer altså alt for sent op i dag, for nu er klokken 19:05, så I skal nok ikke regne med, at den kommer op før ved 9-10-tiden, regner jeg, håber jeg lidt, at det ved 9-tiden, at jeg kan få den klar, eller der omkring 9:30 der omkring. Så ja, men langt om længe blev jeg færdig med den. Det var godt nok et must at blive færdig med. Det tog godt nok meget længere tid, end jeg lige havde regnet med. Så ja, men også fordi det drillede mig og sådan noget, så men ja, så nu venter jeg bare lige på, at den bliver færdig med at eksportere. Imens at vloggen fra i går af, den er ved at eksportere, så tænkte jeg, at så kan jeg lige så godt begynde at så åbne det her shock mount til min mikrofon, og så sætte det på, så kan jeg lige så godt filme det imens. Så ja, så lad os prøve at se, om vi kan åbne den. Okay, så det sad overhovedet ikke fast. Så, men ja, her er det simpelthen. Det her shock mount her. Sådan ser det simpelthen ud.
Og så kan jeg jo dreje denne her. Men så skal, ja, fulgte der noget med en skrue eller sådan noget, så ikke noget. Nej. Nå, jeg justerer lige kameravinklen, og så kommer jeg tilbage. Fik jeg justeret kameravinklen lidt tættere ind på mig. Og lad os så se om... Jeg skal i hvert fald først lige have pillet mikrofonen af den her stang her. Og så ved jeg ikke helt, hvad der er det smarteste. Om det er smartest om det er smartest at sætte skrue mikrofonen på boom eller på det her shockmount først, eller hvad. Og så skal jeg lige se, fordi der er ikke nogen skrue, eller den kan ikke bare sidde sådan her i hvert fald. Så må der være et eller andet system i det i hvert fald. Det finder jeg lige ud af. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan man skal sætte mikrofonen op i det her shockmount her faktisk. Eller jeg ved det. Fordi at der er sådan en lille, lige et sekund. Der er sådan en lille guldskrue ting her, som der er skruet ned i bunden på min mikrofon. Fordi den fuldt med min arm. Der fulgte den her skrue med, som jeg skulle skrue ned i min mikrofon, før at jeg kunne skrue den på armen. Og den tror jeg, at jeg skal have skrue af, og så skal jeg skrue den i, eller skrue den her skrue ud, og så putte den her i, altså ned fra bunden af, som den stikker op her, og så sætte mikrofonen ovenpå her, og så skruer jeg det her hul op i den her, som den skal sidde i. Jeg tror, det er sådan, at det skal gøres, men problemet er bare lidt, jeg kan ikke få den der skrue ud, eller jeg kan ikke få den løsnet, og de to andre, som jeg har prøvet at spørge, de har heller ikke kunne få den op, så jeg må nok vente til på mandag med at få sat den i, til at pedalen kommer, for så har han nok et eller andet, man kan bruge. Jeg kunne forestille mig, at man skulle bruge en kniv eller en svensk nøgle, fordi den har jo 2 kæber, og så kan den få fat rundt om den her skrue her, og så kan man nok løsne den på den måde. Eller, det ved jeg jo ikke, men det er i hvert fald sådan en svensk nøgle, den fungerer. Den har 2 kæber, den kan bide rundt om, og så holde fat i, og så skrue fri. Så det tror jeg, at jeg gør. Så beklager, at der ikke kom noget så meget ud af det her med det her shockmount her i dag, men jeg fik da det åbnede det sammen med jer. Men så jeg må lige vente til på mandag med at få det sat op, tror jeg. Så ja. Men så er det jo bare godt, at jeg kan sætte min mikrofon tilbage på min mikrofonstativ. Så det er jo bare, eller mikrofonarm. Så det er jo bare fint nok, men det er lidt ærgerligt, at jeg skal vente på mandag. Men sådan er det jo. Og med den der vlog der, som jeg er ved at eksportere, så er den kommet over halvvejs, kan I se. Der er 30 minutter tilbage der omkring, og nu er klokken 20.16, så det når heller ikke at komme ud klokken 10 eller klokken 9, altså 21.00. Så jeg ved ikke helt, hvornår vloggen den kommer ud på YouTube i dag, men den skal ud i dag. Måske kommer den nok ud herhen af 11-tiden eller sådan noget. Jeg aner det ikke. Men ja, det finder jeg vel ud af. Så nu venter jeg bare lige på, at den er færdig med at eksportere. Selvom at jeg ikke kan få den der skrue ud af bunden af min mikrofon, så har jeg da prøvet at sætte det der shockmount fast på min boomarm. Og det ser da fedt ud. Så tænker jeg, når jeg kan sætte mikrofonen på, så vil jeg have den sådan her. Tænker jeg. Det er bare en tanke. Nu må jeg se, hvordan det kommer til at fungere, når jeg får den her skrue ud. Så ja, men nu har jeg i hvert fald fundet ud af, at det godt kan lade sig gøre med det her shockmount her, så det er jo bare dejligt. Jeg har vloggen fra i går af,
blevet eksporteret færdig, og den er ved at så uploade her. Jeg bruger godt nok lige min bærbare computer lige nu. Men det er så godt nok kun fordi, at at jeg ville prøve at så uploade den på min stationær, der røg jeg internet, og så tænkte jeg, at det gad jeg ikke drømme med, fordi så vil vloggen komme alt for sent ud i forvejen. Eller det gør den i forvejen, men endnu mere senere, hvis det skulle være fra min stationær. Nu er klokken 11.30, og jeg har sendt til, at den bliver offentliggjort klokken 10, altså klokken 22, og der er 30 minutter til klokken den er 10, og der er 6 minutter tilbage af uploadningen, og så skal den behandle bagefter. Og så skal den jo også have lidt tid til at komme op i ordentlig kvalitet. Så jeg ved ikke helt om... Ja, nu er der 29 minutter til klokken den er 10, så jeg ved ikke om jeg ændrer det der med, at den bliver offentliggjort klokken 10, eller hvad jeg gør. Så ja. Men nu venter jeg i hvert fald lige for, at den bliver fandme så upload. Er vloggen blevet offentliggjort, og det... Jeg havde sat den til at starte med, til den blev offentliggjort klokken 10, altså 22.00. Men så satte jeg den alligevel til, at den først blev offentliggjort 22.15, fordi så havde den lidt tid til at så behandle kvalitet og sådan. Men den nåede ikke op i finere kvalitet, inden den blev offentliggjort. Så. Men ja, men nu er klokken 22.21, så ja. Så jeg tænker, at jeg vil til at slutte den her vlog af, fordi at så skal jeg til at redigere, og det kommer til at tage noget tid med internet og sådan noget. Så ja, nu vil jeg gå i gang med at redigere. Og det var godt nok ærgerligt med, at jeg ikke kunne få sat det her chokmount på min mikrofon, men ja, det må forhåbentlig så bliver det på mandag. Og i næste uge en gang kommer der sikkert en unboxing af de der 2 softbox, jeg har bestilt på nettet. Så ja, så det skal nok blive en god uge i næste uge. Men hvis du godt kunne lide at se med den her dag her, så må du gerne like og abonnere min kanal og skrive kommentarer. Så ses vi i morgen til en ny dag her i mit liv. Men indtil da, så hej hej!